1970'ernes økonomiske udfordringer. Den økonomiske krise slog igennem samtidig med, at der var store vanskeligheder i det politiske system på grund af jordskredsvalget i 1973, som bivirkede, at antallet af partier fordobles fra 5 til 10. Resultatet af dette var, at der var mange partier til at danne flertal i Folketinget. Der skulle f.eks. mindst 4 partier til for at gennemføre et økonomisk indgreb. I perioden fra 1970'erne til 1980'erne var der stort set valg hver andet år, og mandatfordelingen var meget skiftende. For eksempel de største partier som det konservative Folkeparti gik fra 10 til 42, Venstre 19 til 42, Fremskridtspartiet 6 til 28, Centrum-Demokraterne 4 til 14. Ved chokvalget i 1973 fik Venstre regeringsmagten alene. Kun 22 af de 179 mandater i Folketinget, men de havde kun magten i 1 år. Så kom Socialdemokraten til magten i 1975 med Anker Jørgensen i spidsen. De var regeringsmagter frem til 1982. Dog var det en kort overgang sammen med Venstre. Fælles for perioden var mindretalsregering, og væksten fra flertallet gjorde det svært at få gennemført deres økonomiske indgreb. Problemet inden var efter krisen, at man ikke havde nogen egentlig strategi til at løse disse ting, fordi man førhen havde skulle føre en lempelig politik for at dæmpe efterspørgslen og bremse inflationen. Man brugte førhen skatter og afgiftsforhøjelser for at regulere. Nu var det modsatte. Arbejdsløsheden var høj i stedet, så man forsøgte at skattelettelser og offentlige udgifter. Det forsøgte man mellem 1974 og 1976, men sådan en ekspansiv finanspolitik og de førte til problemerne. Stigende betalingsbalance, underskud. Den ekspansive finanspolitik, der blev ført i 1975 til 1976, havde været med til at sætte den økonomiske vækst i vejret, og arbejdsløsheden blev reduceret en smule. Men det viste sig, at Anker Jørgensens formuleringer var rigtige, fordi de danske betalingsunderskud steg voldsomt, og man greb derfor ind og forhøjede skatter og afgifter.